Velkommen til Poul Stig, briller og kontaktlinser. En ny verden er ved at åbne sig for dig, og du er nu kun få skridt for et friere og lettere liv med dine nye kontaktlinser. Husk, øvelse gør mester. God hygiejne er vigtigt for at undgå infektioner i øjnene. Vask derfor altid grundigt hænder inden berøring med kontaktlinserne. Sørg for, at sæben er uden olie, og dit håndklæde er fnugfrit. Du kan også bruge papirservietter, dog ikke Kleenex, da de fnuger. Nu er du klar til at håndtere dine kontaktlinser. Du skal bruge et spejl, eventuelt med forstørrelse, hvis du har brug for dette, og godt med belysning, så du kan se, hvad du laver. Spejlet skal kunne ligge på bordet. Tag linsen op af etuiet og skyld den med lidt isætningsvæske. Sørg for, at fingeren er tør, og læg linsen ud på spidsen af pegefingeren. Inden isætning tjekker du også linsens overflade for fejl og støvpartikler, så du får en ren og fejlfri linse i øjet. Fyld 2-3 dråber isætningsvæske ned i linsen, og pas på, at væsken ikke flyder over. Brug modsatte hånd til at trække ned i nederste øjenlåg, og fasthold blikket i spejlet, mens du sætter linsen direkte på det farvede område i øjet. Luk øjet og hold det lukket en stund. Start med at åbne øjnene, mens du kigger nedad, og løft stille og roligt blikket. Det er, når øjenlåget glider ned over linsen, at det føles lidt ubehageligt, så ved at kigge ned mærkes linsen næsten ikke. Når øjet har vendt sig til linserne, vil du ikke kunne mærke linserne i samme grad som til at starte med. Når linserne skal ud, begynder du igen med at vaske hænderne grundigt. Dryp eventuelt 1-2 dråber kunstig tårevæske i øjnene, og skyld sugekoppen med det resterende. Hold sugekoppen mellem pege- og tommelfinger, og træk øjenlågen ned med langefingeren på modsatte hånd. Sæt sugekoppen forsigtigt vinkelret ind på linsen. Sigt efter pupillen og tip sugekoppen lidt nedad. Derved fjerner du linsen fra øjet. Tag linsen af sugekoppen ved at glide den ud til siden. Læg linsen i håndfladen og dryp 4-5 dråber cleaner på indersiden af linsen. Sæt en finger ned i linsen, så den sidder fast på fingeren, og væsken spredes til håndfladen og forsiden af linsen. Kør fingeren med linsen 10 gange rundt. Kør derefter i 8-taller 10 gange rundt, og drej gerne lidt på fingeren med linsen, således at kanten af linsen også kommer ned mod håndfladen. Fjern linsen fra fingeren og læg den ned i håndfladen. Med linsen i håndfladen gnides linsen med langefingeren fra midten af linsen ud mod kanten. Dette gøres flere gange og i et stjernemønster. Lav således 2 stjernemønster på bagsiden af linsen. Skyld linsen i almindelig vand. Brug dog kun vand, du selv vil drikke. Hvis dette ikke er muligt, brug da isætningsvæske som vist her. Placer linsen i beholderen, påfyld frisk væske op til den markerede kant og sæt låg på. Vask altid dine hænder før håndtering af kontaktlinser. Modsat bløde kontaktlinser kan vand fra vandhanen benyttes til at skylle linserne i, men det indeholder kalk og mineraler og er desuden ikke sterilt. Linserne bør derfor ikke opbevares i almindelig vand. Brug kun det vand, du selv vil drikke, og sørg for, at vandet ikke kommer direkte i øjnene. Skift væsken hver gang og lad etuiet lufttørre i løbet af natten. Pas godt på linserne, så du ikke mister dem. Luk bundproppen i vasken, så linserne ikke forsvinder ned i afløbet. Sidder linsen fast i låget på etuiet, lukker du det og ryster det, til den er nede i væsken, så du ikke knækker linsen ved at forsøge at skrabe den væk fra låget. Hvis du taber en linse, rengøres den med cleaner og skylles grundigt med vand og isætningsvæske, før den genbruges. Bliv ikke bekymret, hvis dine linser forskubber sig. De kan ikke forsvinde ind bag øjet. Forsøg ikke at skubbe linsen på plads, men fjern den ved hjælp af sugekoppen og forsøg isætning igen. Er du syg, bør du ikke anvende linser, da du nemt kan overføre bakterier fra næse og mund til dine øjne. Derudover er det sjældent behageligt at have linser på, da dine slimhinder kan være irriteret. Prøv
Aldrig at udholde en ubehagelig tilstand i øjet. Det er næsten altid et alarmsignal. En gang om året skal du komme til kontrol, så vi kan sikre os, at alt er, som det skal være. Det er også her, vi laver et nyt sæt linser til dig. Kom derudover ind til os, hvis du mærker svie, rødme, kløe eller har andre problemer. Du har kun 2 øjne, så pas godt på dem. De er uerstattelige.